Jeg har om bananer. Bananer stammer fra bananplanten og er i virkeligheden et bær. Frugten er blandt de mest spiste i verden. Den kan spises både rå og kan tilberedes i blandt andet desserter som bananasplit, banoffee-pie og bananroulade. Hvor er det produceret? Dyrkede bananer stammer sandsynligvis fra det indomalaysiske områder, hvorfra de bliver spredt rundt i verden. Bananen kræver et tropisk klima med masser af nødbør, næringsrig jord og læ. Bananen produceres overalt i humide troper, især i højlandet. Men hovedproduktionsområderne er Sydøstasien, som Indien og Filippinerne, Caribien og Honduras og Costa Rica, og den fugtige tropiske del af Sydamerika som Brasilien, Ecuador og Colombia. Hvordan er det produceret? Se, der bliver udryddet skovområder, for at der kan dyrkes de her bananplanter. Så meget det ved jeg. Længere i processen, det ved jeg ikke helt, og jeg kan slet ikke finde noget på nettet, og jeg har ringet til firma og har fået ingen information derfra. Men udover det kan jeg give jer nogle informationer eller lidt fakta om bananen. Bananen den indeholder 74% vand, 23% kulhydrater, 1% proteiner, 0,5% fedt og 2,6% fiber. Men det er så alt efter modenhed og vækstbetingelserne. Hvor meget bliver der produceret af produkter på verdensplan? I 2013 blev der målt på den årlige verdensproduktion med ca. 107 millioner tons. Udover det har jeg ikke kunne finde nogle statistikker over, hvor meget der bliver importeret eller så videre til Danmark, og hvordan forholdene ligger i andre lande eller verdensdele. Er der en historie bag fødevareprodukter? Omregnet er 1/6 af produktionen eksporteres af store firmaer til Vesteuropa, USA, Rusland og Japan. Produktet mærket. Nogle bananer er mærket som det vi kender, og det mest kendte som Flyers, som I kan se herovre på venstre side. Det er Flyers logoet. Og andre, eller det er hvad jeg kunne finde, det var så Fairtrade. Og Fairtrade er en international markedsordning, hvor deres mål er at gennem handel at forbedre arbejds- og levevilkårene for nogle af verdens fattigste bønder og arbejdere i Afrika, Asien, Syd- og Mellemamerika, og miljøet det skånes så desuden i produktionen. Udover det kunne jeg ikke finde nogle mærker på de her bananer, så det var de to. Hvilke miljømæssige konsekvenser er det i forbindelse med produktionen af produktet? Der blev jo ikke gjort så meget ved bananerne, altså som sprøjtninger og andre kemikalier, fordi det er jo bare en plante, som vokser naturligt. Derfor er det ikke så meget skadeligt for miljøet. Men det største problem der er, det er, når det skal fragtes til Danmark via de her store køleskibe eller store, lastskibe, som transporterer bananerne fra den ene del af verden til den anden del af verden. Og det som så er skadeligt for miljøet, det er altså den røg, som kommer og ligger så ude ved havet og kommer ind mod havnene. Det er så den skadelige del. Så der er ikke så meget ved bananerne. Altså selve bananen og dens proces, der er ikke så meget skadeligt ved miljøet. Og her har jeg så mine kilder. Jeg har ringet nede her på den sidste Odense Banan Company AS, har jeg så ringet ind. Der er ikke nogen, der svarede. Og så ringede jeg til et andet firma, som jeg ikke lige helt kunne huske, hvad hed. Jeg har nogle flere links, men jeg kunne ikke lige finde dem alle sammen, og jeg er lidt tidspresset, da jeg nu er på arbejde. Så tak for, at du hørte med. Vi ses.